Og vi starter med at give ordet til Marie-Louise, vores borgmester. Jeg vil starte med at sige, hvor er det dejligt at se så mange engagerede ildsjæle, som vil kæmpe for Nakskov og Nakskovs udvikling, og jeg er fuldstændig sikker på, at I alle sammen kommer med en masse idéer, som kan gavne det videre arbejde. Jeg kan se, at vi er allerede i gang med slide 1, og jeg har allerede en anke her, for der står der, det går godt for Lolland Kommune. Det er måske lige at stramme den lidt. Men i hvert fald, så går det i hvert fald godt for Nakskov. Der er masser af arbejdspladser, og vi kan se, hvordan at udviklingen hele tiden skrider frem med Nakskov 2030. Vi har jo fulgt med i mange år efterhånden. Og jeg er her i dag sammen med min partner in crime, Peter Dan, fra Nakskov Handel og Erhverv, som, ja, det er dig. Kan du bare rejse dig op, min ven? Som vi arbejder tæt sammen med nu, og nu skal vi også arbejde tæt sammen med alle jer i dag. Lad os bare hoppe videre. Vi er jo ikke færdige nu, bare fordi at Nakskov 2030 er ved sin endestation. Vi har stadigvæk lidt projekter omkring havnebygning og hestehoved, vi mangler at få sat gang i. Men vi har brug for jer til at skabe udviklingen. Kommunen er ikke lige stedet, hvor vi kan drive med det hele, men vi ved jo, at der er mange engagerede borgere, der kan drive det med vores opbakning. Og som der lidt kedeligt står her, jeg gør alt for at holde væk fra de slides, kan jeg se det, så står der jo, at vi i Økonomi- og Erhvervsudvalget har godkendt kommissorier for nye bystrategier. Og det er så det, vi starter ud med i dag. Fortsæt du bare. Der var jo noget af det, vi er stolte af. Og vi har jo mange ting, der sådan set stadig mangler at blive færdigt, og vi mangler også den store indvielse, når vi når lidt senere ind på året. Jeg har i hvert fald med glæde set de ting, der er sket på torvet og på facaderne, og der tror jeg, at jeg har et eller andet tal stående på, hvor mange facader der står plus 50 ejendomme i bymidten, og det kan sgu ses. Jeg synes virkelig, det er en fornøjelse at komme rundt i de gamle middelalderstræder, og jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad der kommer til at ske med det sted, hvor jeg gerne bader hele året rundt. Lad os gå videre. Det har taget 13 år. Vi skal nok igennem 13 mere, men jeg er sikker på, at I er med. Så hvad nu? Hvad skal der ske med bymidten? Og hvad skal den kunne? Og hvad tænker I kan hjælpe med? Hvad for nogle idéer har I? Og hvor er vi på vej hen? Jeg gider simpelthen ikke stå og læse de slides op på. Så vi går videre. Jeg tror, at jeg vil give ordet videre til en af de store, en af ildsjælene her i byen, som knokler løs ganske gratis for det meste. Så det er jo dejligt, det kunne vi rigtig godt lide, når kommunen dem, der knokler løs, uden at få en krone for det. Men du får ordet, Peter Dan. Tak skal du have. Som Marie-Louise siger, så er mit navn Peter Dan Petersen. Jeg er formand for Nakskov Handel og Erhverv. Jeg vil gerne starte med at sige tak til borgmesteren og kommunaldirektøren og alle hans chefer, Birgitte og Bo og Hendrik, som deltager her og som faciliterer det her. Og tak for alle jer, at I er kommet. Og jeg vil bare sige, at når man som jeg kommer, og jeg kan se, at der er stærke folk herinde, når man har evnen og det, så har man også pligten til at gøre noget. Vi kan glæde os over, at Nakskov er et helt andet sted, end det var, da man opfandt Nakskov 2030. Nakskov er i dag en by, hvor det buller derudad. Det vokser med arbejdspladser. Jeg har lige fotograferet på havnen i dag. Jeg elsker at se alle de store kraner. Vi er i den situation, som er anderledes end hvad vi har set tidligere. Vi mangler boliger. Vi har områder, hvor vi vækster hele
andre steder, hvor at vi kan gøre noget. Nakskov 2030 har været et fantastisk projekt for byen. Det har løftet en hel masse. Der er også mange private, som har gjort en hel masse. Vi kan se i Sydplejen, og vi kan se rundt omkring, hvor at de private er begyndt at hive noget op i lommerne og drive. Men hvis vi kigger lidt i det, så er Nakskov 2030 jo grundlagt defineret i 2019. Og der besluttede man Akseltorv, havnebygningen og fjorden og hestebåden, men vi har også alt det andet. Så i aften så skal I være med til at tænke stort. Det skal jo gerne være med til at støbe til et nyt projekt, et stort projekt, fra små ting til store ting. Jeg ser for mig, hvis jeg kigger ud, og det deler jeg med min bestyrelse, Nakskov Handel og Erhverv, vi ser for os en Nakskov og gågaden Søndergaard, det er en oplevelse i sig selv. Vi ser, at Nygade fra Nytorv til Broen, det er en sivgade. Vi ser alle de tomme tomter, de er enten bygget med bolig eller andet. Vi higer efter at få flere boliger inde i bymidten. I dag gik jeg ned i Tilgade, så jeg mellem Kattesund og Tilgade, der var så også lige en grund med højt ukrudtgræs, og det kunne vi også gøre. Jeg ser et eller andet, hvor man definerer et helt nyt parkeringskoncept for byen, hvor i lokalplanerne med antal parkeringer per bolig, men også hvordan vi kan gøre det. Så i dag vil jeg bede om at tænke rigtig stort, så vi kan måle ud i et projekt, hvor der er ting, der kan laves i morgen, men også et stort projekt, der definerer en helt ny inderby. Ikke nye bygninger, men en, hvor det ser ordentligt og godt ud, præsentabelt. Der er noget ved, at vi gør den klar til turister og andet. Stræderne mellem handelsskærene og havnen, porten er åbne, porten er revet ned, og andre dejlige ting, der kan laves. Mange af tingene vil koste mange penge. Det har kommunen ikke. Men så kan vi sætte en proces i gang, hvor det er muligt at lave et stort projekt, der kan søges penge til. Tidligere fik man 100 millioner sammenlagt fra A.P. Møllerfonden og Redanica. Det var jo en pæn størrelse, kan man sige. Kommunen kan nok ikke komme med en tilsvarende medfinansiering, men det kunne jo være, så det er et kludetæppe, så man kan opnå en forfærdelig masse. Og der må vi jo så hjælpe hinanden ved at finde finansieringen. Men der er også ting, der kan gøres nu. Der er nogle tomme parkeringspladser og alt muligt andet. Ikke? Så i dag der vil jeg anbefale, at alt hvad I kan få på af idéer, der kan bruges til at gøre byen anderledes, det er det, I putter på papir. Så vil Bo samle det, som er hovedfacilitator, og så bagefter vil der blive lidt grupper af det, som kan være med til at føre det ud i livet. Og det drejer sig om i dag, det er at kigge fremad. Så det er følgende, det er forbudt at brokke sig over ham og hende og kommunen og andre har aldrig gjort noget, eller det er for dårligt og alt muligt. Det er ikke det, vi skal høre. Vi skal høre fremadrettede idéer for at gøre det godt. Så er der en, der begynder at brokke sig over, det er også for dårligt, at de har ikke gjort, så siger I bare stop. Vi vil gerne høre, hvordan skal det være fremadrettet. Og hvis vi kigger lidt på det, vi har set masser af brok omkring Akseltorv og andre ting, men hold kæft, hvor er vi glade i dag. Vi er super glade alle sammen. Selv de mest hardcore negative, de er glade, og det er det, vi skal skabe noget, der fremadrettet gør, at vi er endnu gladere. Og det, vi laver nu, kunne jo være, at det får syn af Nakskov de næste 20-30 år. Og I med nu i aften til at støtte de kugler, så giv den gas. Fuld gas. Ikke? Er vi enige? Tak. Jeg tror, det er valg over. Jeg synes, vi skal give både Louise og Peter Kram. Så nu må I gerne spidse ører, fordi nu er det jer, der skal arbejde. I skulle meget gerne have fået et stort stykke papir langet ud af Melanie eller Annette på jeres bord. Og det vil vi gerne
drøfter ud fra de næste 45 minutter. Og I kan blive guidet lidt af de her sætninger, vi har her. Det er ikke noget, I behøver at følge. I kan også vælge at følge noget andet. Det vi gerne vil have, det er, at I drøfter, hvad der skal ske, hvad der er i Nakskov. Hvad skal der ske i Nakskov? Hvad er det for en slags byliv, vi gerne vil have i Nakskov de næste mange år? Så Peter han også nævnt. Hvad skal Nakskov bymidte kunne, som Marie-Louise sagde? Hvad fungerer godt? Er der også noget, der fungerer mindre godt, selvom Peter ikke vil høre brok? Så kan det jo godt være, at der er noget, som fungerer mindre godt. Det er jo ikke brok. Hvem skal gøre hvad i forhold til udviklingen og ikke mindst driften? Den skal vi også have på plads. Så vi vil gerne have, at I drøfter stille og roligt rundt om bordet i jeres grupper. I vælger en, der skriver ned på papiret nogle stikord. Det er ikke noget, vi samler ind efterfølgende. Det er kun til jeres brug, så I kan huske, hvad det er, I har drøftet til efter kaffepausen. For så arbejder I videre i den næste fase. Er I med på det? Der er spørgsmål? Ja, nu står der bymidte. Så kunne jeg godt tænke mig på, hvad afgrænser bymidten? Det bestemmer du. I dag bestemmer du. Okay. Eller I gør ved jeres bord. Okay, ja, det er vigtigt jo. Vi kommer ikke her lige nu med facitliste. Nej, det kunne godt være, at det var bare til bymidten jo. Det er, jeg vil sige, det er den bymidte, I oplever i jeres hverdag. Okay. Tag udgangspunkt i det. Det vil være et godt startsted. Okay, jamen så op med ærmen. Fordi han har sat til, så er der jo noget til noget til oversigt. Jamen, nu skal I bruge noget ny energi igen i grupperne. Og på toppen af det, I har drøftet i første del, så skal I nu drøfte, hvad er det for 3 temaer, især i jeres gruppe, som man bør arbejde videre med i forhold til Nakskov bymidte. Jeg ved godt, at I måske har flere end 3 temaer i hovedet, men I kan jo være sikre på, at de temaer, I ikke får arbejdet med i jeres gruppe, det er der så nogle andre grupper, og så kommer det nok til at gå op i den sidste ende alligevel. Så det vi vil bede jer om, det er at zoome ind på det, I har drøftet, og sige, hvordan kan vi konvertere det til 3 temaer, vi gerne vil arbejde videre med fremover i Nakskov bymidte. Lad os gå. Temaer klar til os alle sammen. Så det vi gerne vil bede jer om nu, det er, at gruppe for gruppe nævner I bare, viser I har en talsmand, og så nævner I, hvad det er for temaer I har. Og så går vi ned til den næste gruppe og hører, hvad det er for temaer de har fået ud af. Og så vi lægger ikke op til debat, fordi jeg tror, vi bliver trætte alle sammen, gerne vil hjem. Og vi tager de der temaer med hjem og arbejder videre med, og kommer en proces på toppen af det. Jeg kan også afsløre allerede nu, at der kommer selvfølgelig flere møder af den her karakter. Det bliver ikke i morgen, det bliver lidt senere.
Vi arbejder videre i processen, så det er ikke noget, som vi samler ind nu, og så dør den der. Overhovedet ikke. Det kommer til at køre. Formentlig til på den anden side af sommerferien, på et eller andet tidspunkt, så er vi klar til det næste møde på toppen af det. Så nu vil jeg gerne give ordet til jer først, og vi hører, hvad er det for 3 temaer, I har fundet frem. Vi har fundet frem at finde bymidte sammen med havnen. Ja. Boliger i bymidten. Mere liv og kultur i bymidten. Liv og kultur i bymidten og boliger, og så var der noget med havnen også. Spændt havnen og Bymidten sammen. Spændende, flot, dejligt. Ja, Ja. det er helt Ja. Altså mere liv, det vil sige flere boliger i bymidten. Ja. Og aktørerne, det mener vi jo, det er kommunen, det er Handelsforeningen, det er skoleselskaber, og det er private, der kunne være interesseret i at gøre noget. Og havnen skal findes mere sammen i bymidten. Ja. Og så beskyttelse af bymidten med sanselige oplevelser. Blandt andet så siger vi vores parkeringspladser, de store parkeringspladser, hvis vi står der og kigger, så er det ikke særlig kun sådan i plankeværkerne rundt omkring. Der skal ikke ret meget til, før man kan løfte hele det udseende her. Måske skal vi have lidt hjælp i forskellige boligejere, men der var en mulighed der. Tusind tak for det. Flot. Hvad har I til os? Ja. Events og oplevelser og kulturaktiviteter. Mere af det, noget der kan trække folk til. Så det ikke nødvendigvis kommer ind for at handle, men som kan trække folk til. Turistattraktion i bymidten. Der blev sagt, eller en ny Dolphinitten, eller en udsigtstårn, skovtårn, udsigtspost i Sankt Nikolaj. Ja. Og tema 3. Er der nogle anbefalinger til, hvem der eventuelt kunne tænke sig på foran på sådan en? Nej, vi snakker om det her med den første med events og oplevelser og kulturaktiviteter. Det er meget noget, der skal komme nedefra, men så er der nogen, der skal kunne byde ind med nogle rammer og nogle puljer. Og så snakker vi også lidt om, at ansvaret ikke kun ligger hos butikslivet. Der blev sagt, at når der er arrangementer op til påske for eksempel, hvis der pludselig ikke var, så vil man kigge på butikslivet og sige, hvorfor sker der ikke noget? Så snakker vi lidt om, at det handler også om, at det her med events og oplevelser, at det kan tiltrække arbejdskraft til produktionsvirksomheder eller de større virksomheder. Kunne også tage et kulturelt ansvar i forhold til at byde ind. Var det temaerne? Tema 3 er en lille helhedsplan, der vil også snakke om åbne stræderne. Ja. Gennemgang fra torv til havn, væk med skraldespandene. Ja. Grønne og oaser og opholdssteder, hvor man kan tage ophold, små legetpladser. Ja, spændende. Tak for det. Ja. Den tilslutter vi os også, for vores første tema, det er også indretning og udnyttelse af byrummet. Ja. Vi var også meget inde på, at Nygade måske kunne være at farten kunne sættes ned ved, at man skulle slalomme igennem med forskellige blomsteroaser, og så kunne det gå op igennem Søndergade, så det blev et sted, man havde lyst til at opholde sig og stoppe lidt mere op. Det er mere grøn by. En mere, ja, eller det kan også være andre ting, i hvert fald unik. Noget, der ikke findes alle andre steder. Ja. At aktørerne, det kunne være handelslivet på tværs af brancher, det kunne være kommunen og andre ildsjæle fra byen. Også så det er nemt og muligt, eller det skal indtænkes, at det skal være nemt og muligt for aktører at skabe oplevelser og events op i flere steder i byen. Tema 2 hænger lidt sammen med, at vi også gerne vil have oplevelser og mere events og sådan. Så en professionel styrkelse af de frivilliges kompetencer. Foreninger for eksempel, det kunne være hjælp til fondssøgning. Aktørerne her kunne være, at det var BLF eller VLF, der kunne hjælpe forskellige med det, fordi det er jo penge, der tit sætter en stopper for tingene, og det er tema 3. Der var det at få lidt mere kommunale institutioner ind til bymidten. Okay. For eksempel borgerservice, international skole, og få en tættere kontakt
til kommunale instanser, så man også ved, hvem man kontakter, hvis noget er galt i byen. Ja. Og så har vi faktisk et flere tema, som hedder, at vi skal være bedre til at markedsføre hele byen. Spændende. Tak for det. Ja, vi har mange ting på programmet, men vi har sådan overordnet tema, så er det renovering, det er beboelse og det er lokalplan for byen. Ja. Det er sådan ligesom renovering, der mener vi, at Søndergade trænger til kraftigt løft. Der skal renoveres parkeringspladser bag ved Rådhuset. Nygade skal være som sivegade med trafik i begge retninger, og siveparkering og ingen kantesten i hele byen. Ingen kantesten nogen som helst her i byen. Jeg kan aldrig kunne forstå, hvad der skal en kantesten betyder, når man kører til og bruger det. Lidt ligesom noget sydpå, ja, vi ikke har så mange. Simpelthen, fordi vi har så mange med rollatorer og så videre, der gerne vil gå i byen, og de kæmper hver dag for at komme op og ned af de kantesten. Så det er i hvert fald det punkt 1 med renovering. Så har vi med beboelse i centrum. Vi ønsker Vejlegade, Nygade fra Nytorv og ned til banen, og Østergade og Boulevarden, de skal være til beboelse. Og så ønsker vi også et stort parkeringshus, hvor Hattens ejendom, den ligger nu, det skal regjøres det, og det er et parkeringshus med nogle længere lejligheder i toppen. Det kunne være alle tiders, fordi så tror jeg, der bliver mange boligproblemer, der bliver løst i byen, for jeg ved, at man kan ikke renovere byen, uden at man får parkeringspladser. Det er altid det her. Og den sidste, det er faktisk det, der burde have været det første. For jeg synes, inden vi overhovedet taler om noget med renovering af byen og sådan noget, så kræver det, at der for hele byen er en lokalplan. Og det tror jeg stadigvæk ikke, der er. Altså i alle de år, jeg har været med til, har vi sagt lokalplan. Der findes kun fra Nygade og om igennem Katsund, den Kotelet der, og måske nede ved Dronningens Parkhus, tror jeg, vi fik lavet en lokalplan også. Ellers så mener jeg ikke, så ved jeg ikke, hvad der alt det renovering og det, der har været, om der er lavet en sådan midlertidig lokalplan for de ting, der er blevet. Det har jeg ikke rigtig forstået på, men i hvert fald en lokalplan, der fortæller, at hele byens centrum, de har røde tage, de har dannebrogsvinduer, de har alle de der ting der, som, og så har vi ens lamper, vi har ens skraldespærne, vi har en lokalplan for både by, midten og inventar. Jeg har været med i 60 år her i byen, og jeg har set, hvordan vi afprøver lige nogle nye skraldespande i Søndergade, nogle nye lamper i Nygade, og vi skal lige prøve hen på torvet og så se, hvordan det nu bliver. Så hele tiden har der været sådan nogle halve løsninger. Jeg kunne godt tænke mig, at vi fremadrettet sagde, nu har vi lavet et torv, og det er blevet flot. Jeg har været modstander af det, men resultatet er blevet flot. Nu må man stå ved det, man har valgt på torvet. Hvis man synes, sådan skal byen se ud, der skal være gule klinker, der skal være grå klinker, der skal være de der farver, man nu har brugt på torvet. Nu hænger I på den, sådan skal hele byen se ud. Godt. Det er og så har vi simpelthen bare sagt, at det skal finansieres via fonde og private, og så må det handlende, det er også ligesom vi har gjort altid, lige poste lidt op i lommen, og så skal kommunen være med. Så skal der være kunst og renovering af det eksisterende kunst i byen. Så vi kan godt få lidt for turisterne. Og sidst, der laver vi lige en lille note. Jeg ved godt, det er ikke noget, der fremmer handelslivet i Nakskov, men 4 gennemgående tog til København, det tror jeg, der er rigtig mange, der vil være. Ja, den tager vi med til trafikministeren. Tak for det. Så vender man over på jer. Nu skal jeg prøve at overgå det der indslag derovre. Det er jo noget med at bruge en masse ord, Hansen. Men det kreative bord, som vi har set ved her, vi har også et 4. punkt, men det kommer til allersidst. Og det er lidt af det, som Mette også er inde på. Men vi har et punkt, som ikke er nævnt endnu, der er i uddannelse. Vi nævner lidt omkring den internationale skole, og jeg er jo rystet over, at vi ikke har en afdeling i Nakskov af den... eller vi er rystet over, at vi ikke har en afdeling af den internationale skole i Maribo i vores flotte lokaler herovre på BUC. Det burde være et must. Og så skal vi, fra kommunen skal vi jo lægge, det er stadig uddannelse, jeg snakker om, skal vi lægge stor pres på det, der foregår i Nykøbing. Da jeg arbejdede på SELF, der blev vi mere eller mindre tromlet af uddannelsesstedet over på SELF i Nykøbing. Der kunne godt være meget mere håndværksfag herover, som vi kender i gamle dage. Smede har haft igennem årene masser af succeshistorier. Boligområdet, det er nævnt, og det kan vi kun være enige med herover også. Og der ligger forskellige grunde rundt omkring. Nu var
Nu har vi låse ind over parkeringshus. Det kunne da måske godt være, at det skulle være over på cirkuspladsen. Eksempelvis. Med noget op i toppen der. Men vi har så også, vi synes egentlig, at vi skal have en voldsom opgradering af Indre Fjorden. Så at man egentlig kan bruge det som et grønt, kreativt område at være i. Lige efter jeg havde lagt blæen, der kom man meget derude, og der var det jo både ishus og pølsehus, og der var masser af leje, og der var masser af forskellige dyr. Selvom Sukkerfabrikken en gang imellem lavede nogle, noget, der ikke var så godt. Så har vi også et tema, der her kultur, fritids og foreningslivet. Ja. Og vi kan se, eller vi snakker i hvert fald om, at hvad gør man, når man har været i teater? Hvor kan man lige sætte og drikke det der glas rosévin, eller hygge sig lidt med det? Yes. Så har vi, nu har vi gået Anders. Det var synd. Fordi Anders er jo et godt produkt af, hvad der sker på 49'er. Den der basketballklub, vi har fået her i byen. Og det er også fordi, man er gammel foreningsmand jo. At vi skal have en styrkelse af det foreningsliv. Og det er jo på alle niveauer. Altså, således, at de unge kommer ud og får røre sig. Og nu siger jeg noget, der er frækt. Men I gamle skal også ud og røre jer. Ja. Og så kan vi holde jer væk fra sygehuspladserne på de forskellige sygehus, der ligger langt væk herfra. Så har vi et overordnet mål der her, lidt af det med, der også var inde på, at vi er nødt til at få lavet en voldsom positiv omtale af byen og Vestholland. Yes. Modspil til den der, som vi ikke kan lide at snakke om for TV2. Yes. Og det skal spilles igennem meget snart. Peter Dan. For hovedrollen. Det var en elsker. Så er det jer. Nu vil jeg indrømme, vi kan jo forstå, at det skulle komme med 3 overskrifter og ikke en sang fra den varme lande. Det kom med overskrifter. Alt det der, den sang, det er sådan set noget, I kan lægge under alt, hvad vi har her. Ja, de 3 temaer, det er liv i byrummet, det er fokus på forskyndelse, og så infrastruktur. Bingo. Det var egentlig de 3 ting. Er der nogen, der vil have en uddybning? Tak for det. Her er der. Kom nu her, Andersen. Ja, det har været en meget god diskussion, og jeg vil sige, at vi har jo prøvet at fokusere på, hvad vi vil gerne have, at Nakskov skal være kendt for, så det bliver interessant. Ikke kun for turister, men for alle at komme ind til Nakskov bymidte. Fordi vi kan altid tage en diskussion om alt det der med idræt og med alle de andre ting der, fordi de skal også være der. Men nu er det Nakskov bymidte, vi skal tale om. Yes. Og i Nakskov bymidte, der kunne vi godt tænke os grønne oaser med mulighed for at opholde sig, grille, snakke, samtale og eventuelt også nogle legepladser. Vi kunne også godt tænke os, at der kom nogle flere træer inde i byen. Så er det jo godt, at der er et nyt EU-direktiv på yes. Eller ja, det er det direktiv, der står over mere grønt. Som tema 2, der vil vi gerne, at vi laver en plan, der bliver lavet en plan for opretholdelse af de gamle bygninger, og inklusiv at fokus på at bevare dem, sådan at vi undgår nedrivning, men også at vi for eksempel, hvis vi har nogle gamle bygninger i bymidten, som er blevet klistret til med et eller andet underligt facadegevir, at det så bliver fjernet, og så bliver det restitueret, så det kommer til at se ud, som det gjorde engang. Fordi det er det, der er med til at skabe liv. Og med de grønne oaser, som vi snakker om før, det er jo også, at der skal være masser af grønt og planter og alt muligt. Der kan næsten ikke være for meget. Nej, det kan der ikke. Så kommer fluerne også med. Og tema 3, bymidten skal være fyldt med restauranter og butikker af alt slags, og med oplevelser. Der skal være offentlig service, der skal være kulturinstitutioner og lignende, som gør, at man har lyst til at komme derind på andre tidspunkter mellem kl. 10 og kl. 17. Og jeg giver den herren derhenne fuldstændig ret i, hvor i alverden skal man gå hen, når man har været herinde i teatersalen.
og så lige gerne vil ud og summe over, hvad det er, man har oplevet. Super. Så var vi også inde på, at man måske skulle flytte lidt på åbningstiderne om sommeren. Ja. Jamen, selvom vi kommer fra ret forskellige dele og har boet her i forskellige antal år, så var vi faktisk ret enige. Det første tema, det er turisme, og der har vi lidt i forhold til udkigs, der vi tænker, at vandtårnet kan bruges som et udkigstårn. Så er der bosætning. Der har vi talt meget om seniorboliger centralt, som kan frigive nogle parcelhuse. Samtidig også familieboliger centralt, fordi at skolerne ligger centralt i byen. Så det kunne tiltrække nogle ressourcestærke familier til Nakskov. Så har vi snakket om byliv, særligt udendørs opholdssteder, udservering ved caféer og restauranter ned gennem gaderne. Og ja, forskellige sådan opholdsområder og også legeområder til børnefamilier. Det var det i kort træk. Tusind tak for det. Det var bare så fantastisk. Der er rigtig mange spændende bud, alle brugerne rundt. Nogle af de ting, jeg hører, som går igen flere gange, det er mere liv i bymidten, det er noget mere grønt, det er kulturliv, det er oplevelser, det er bosætning, det er også rigtig meget nævnt flere steder. Så er der lidt om parkering, og der er nogle andre ting også. Men det her med at få skabt noget mere liv i bymidten, det er jo sådan set det handler om, og det har også været overskriften for aftenen i dag. Med de ord, så vil jeg give ordet til Louise. Tak for jer. Jeg bare gå med den, så du kan Ja. Nej, det er det ikke. Jeg tror egentlig ikke, jeg vil sige så meget. Min dag er ved at være brugt nu, kan jeg mærke. Jeg vil sige tusind tak, fordi I kom. Jeg synes, det har været fantastisk at se den energi, der har været rundt ved bordene. Og jeg glæder mig til at se, hvad Bo og de andre gode mennesker i Lolland Kommune får ud af alle jeres visioner og drømme og håb. Jeg tænker, du kan gøre det lidt længere end mig også, men tak for jer. Nu er der jo ikke nogen bagkant. Jeg vil også bare sige rigtig tak for, at I kom. Og det lyder rigtig godt. Der var også sådan meget linje i det, der blev sagt. Jeg forventer, at Bo og Birgitte, de laver et rigtig super arbejde og samler ikke kun de 3 overskrifter, men alle dokumenterne, alle noterne, sådan så at det kan danne grundlag for et fremtidigt arbejde, hvor jeg håber, ønsker, drømmer om, at så mange af jer deltager og tager nogen med, sådan så at